Jordens overflade er dækket med mere end 2/3 vand. Der er derfor meget energi i vores have og i de ferske vande. Vores verden har i dag et overforbrug af energi og strøm. Med al vores teknologi kræves der enorme mængder energi hver dag, og når vi bruger så meget energi, udledes der en hel masse CO2, når vi f.eks. kører bil, brænder ting af på fabrikker osv. Efter man har fundet ud af, hvor meget CO2, også kaldet kuldioxid, vi faktisk udleder, er vi begyndt at finde CO2-neutrale energikilder som erstatning af nogle af de ting, vi har i dag. For eksempel har man allerede opfundet vindmøllen, solcelleanlægget osv. som en erstatning. Vi har som sagt her på jorden en hel masse vand, som faktisk også kan udnyttes til at lave energi ud af. Denne energi kaldes vandenergi eller bølgeenergi, det vil sige at man udnytter bølgernes kraft til at skabe strøm. I 1799 fik en franskmand ved navn Monsieur Girard en idé, der gik ud på at udvinde energi fra bølger. Han ville lave en flåde af flere pontoner, som var bundet sammen. Denne flåde skulle så ligge ud for kysten. Hans opfindelse, som bestod af en flåde, fungerede som en bøje, altså som noget, der gik op og ned. Herved kunne han ved hjælp af bølger drive noget mekanisk, og det var så starten på bølgemaskinen. For at kunne skabe energi ved hjælp af en bølgemaskine, skal der selvfølgelig være bølger. Bølgerne opstår, når vinden opstår, og vinden opstår, når temperaturforskelle opstår. Energien, som kommer fra vindene, kommer ned til bølgerne, når vinden suser hen over bølgerne. I Nordirland er der placeret møller i vandet. Man kan sammenligne det med vindmøller bare på havets bund. Møllerne leverer strøm til mange tusinder familier og husstande. Den drives af de kraftige vandstrømme i sundet. En bølgemaskine kan fungere og bygges på forskellige måder. Her er et eksempel på, hvordan en bølgemaskine kan virke. Denne maskine er fra producenten Wavestar. På hver side af den aflange Wavestar-maskine er placeret en række halvkugleformede flyder, der stikker halvt ned i vandet. Når en bølge kommer rullende, presses flyderne op en efter en, indtil bølgen ebber ud. Flyderne sidder for enden af hver sin arm. Hver gang en flyder presses op, trykker et stempel olie ind i maskinens fælles rørledning med et tryk på op mod 200 bar. Trykket driver en motor, som er forbundet med den generator, der producerer strømmen. Eftersom maskinen er flere bølgelængder lang, vil flyderne hele tiden presse energi ind i den og producere et jævnt output. Som sagt har vi her på jorden et enormt energiforbrug i dag, men faktisk kan vores elektricitetsforbrug dækkes alene af den energi, som bølgerne laver, når de rammer mod vores kyster. Det kan nemlig dække 3-5 gange af vores samlede elektricitetsforbrug. Blev for alvor sat fokus på bølgeenergi, da energikrisen i 1973 trådte ind. Der er lige blevet sat en ny opfindelse i værk. Det er bølgeenergislangen Anaconda, som er en kæmpe gummitube og som kan skabe billig elektricitet. University of Southampton leder undersøgelsen. Der er selvfølgelig masser af fordele og ulemper ved bølgeenergi. Her er nogle fordele. Bølgeenergi er grøn energi og forurener derfor ikke miljøet. Det vil sige, at det ikke udleder CO2 at skabe energi ved hjælp af bølgeenergi. Danmark er en ø, og derfor er der masser af kyst og hav omkring landet, så der er masser af bølge til bølgekraftværkerne. Men som sagt er der desværre også et par ulemper ved at bruge og producere bølgeenergi. For eksempel bølgeenergis produktion er selvfølgelig afhængig af vind og vejr, så bølgerne kan skabes og ikke være for kraftige eller det omvendte. Nogle mener, at teknologien ikke er klar endnu. Det vil sige, at bølgeenergi endnu ikke kan dække hele energiforbruget, vi har i dag. For at kunne skabe nok energi til det forbrug, vi har i dag, ville man skulle bruge enorme arealer af havet til bølgemaskinerne. Interesseorganisationen Bølgekraftforeningen har siden 1997 arbejdet for at skabe bedre vilkår for udviklingen af bølgekraft i Danmark.